Far, jeg sværger, jeg ikke ved, hvorfor han kom, forsøger Dunja igen at sige. Hamza Rusker slår hende igen. Jeg har ikke gjort noget, far. Han kom bare forbi. Det er ikke mig, der har inviteret ham, råber Dunja i en bønfaldende appel og et håb om at bringe slagene til ophør. Hvad skulle han ellers troppe op her for? Tror du, en køder kan holde sig væk, hvis tæven lover med halen? Hvis du nogensinde kaster skam over mig, slår jeg dig ihjel. Hører du? Jeg slår dig ihjel, brøler Hamza, helt rød i hovedet og optændt af raseri. Han slynger hende fra sig, så hun rammer stuedøren. Men hun ser sit snit til at stikke af og skynder sig at løbe ud af stuen og ind på badeværelset, hvor døren hurtigt låses. Der sidder Dunja i, hvad der forekommer hende at være en evighed, og rokker frem og tilbage, mens hun holder sig for ørerne til lydene af slagene, der nu rammer Aisha. Mit navn er Elma Sperke, og jeg har skrevet Tavshedens Pris, som er en roman baseret på autentiske hændelser og udkommer den 22. maj ved forlaget Dreamlit.